Mikroprint har specialiseret sig i produktion af kundetilpassede komponenter og løsningen inden for finmekaniske pladekomponenter. Vi stod over for udfordringen med at øge produktionskapaciteten og samtidig sikre høj kvalitet og ensartethed i vores produkter. Desuden så er der fokus på at skabe mere stabil og skalerbar produktion for at imødekomme stigende efterspørgsel. Automationsløsning er en UR-robot til montage eller materielhåndtering, kombineret med specialdesignet gribeværktøj til integration af eksisterende produktionslinjer. Løsningen der vi selv skræddersyet til Mikroprints produktionslayout og produktionsportefølje. Effektiviteten den er steget, og robotten den er mere konstant og præcist, så kvaliteten den er forbedret. Automation den eliminerer variationer forårsaget af det manuelle fejl. Samarbejdet har været rigtig godt. De har været lydhøre over for vores behov og udfordringer, og det har været rigtig god support og hjælp, hvor de har blandt andet hjulpet med grundprogrammet til UR-robotten. Så det har været rigtig godt. Vi forventer løsninger, der kunne automatiseres og så skabe mere værdi for vores forretning. De er blevet opfyldt, og vi har faktisk fået mere ud af løsningen, end vi oprindeligt havde forudset.